Nu skal I se her i vores store trykfods gennemgang til Husqvarna-symaskinerne, hvordan man bruger de forskellige titekantsfødder, eller pipingfødder, om man vil. Det har pænt mange navne. Der er tre forskellige slags trykfødder til at sy fine titekanter i. De sparer en for nogle forskellige operationer, at man kan slå tingene sammen og sy stoffet sammen bare én gang, og så har man en pæn lige titekant. Der er en mini pipingfod, som er til helt tynde titekanter. Så er der en almindelig pipingfod, som er til de her, man typisk skal købe færdiglavet. Og så er der en mega pipingfod, hvis man skal ud i for eksempel at sy noget meget kraftig piping på. Men vi starter med mini. Det var denne her. Og pipingfødderne har en rille under bunden, som skaber pladsen til båndet. Og det er det, der gør, at man kan styre sig fint langs med båndet. Så vi sætter trykfoden på. Sådan der. Og nu vil vi lige producere vores egen titekant her. Så jeg har klippet en strimmel på skrå, fordi så kan man i hvert fald runde med titekantet. Og den er klippet lidt ekstra bred. Man behøver ikke at passe den til i bredden, før man har syet titekanten ind i. Så jeg folder her rundt om. Det ligger altså vrang mod vrang. Så placerer vi båndet her ind under, og snoren skal være lige der, hvor rillen er i trykfoden. Sådan der. Jeg vælger så lige at flytte nålen, sådan at vi ikke kører helt tæt op ad snoren nu. Det gør vi først, når vi skal sy båndet imellem vores stof. Sådan der. Jeg rykker altså nålen lidt til højre. Sådan der. Og så sørger jeg simpelthen for at skubbe snoren op mod folden, og så bliver den altså styret ind i rillen her. Og det ligger fint under trykfoden. Man har ikke svært ved at styre det. Og så har vi altså en forarbejdet til en hjemmelavet titekant her. Så kan vi lige vælge at klippe vores titekant til, så vi får den cirka en centimeter bred, hvis det er det sømmerum, vi arbejder med, når vi skal sy den ind i vores stof. Og så skal vi have den lagt ind imellem stoffet. Så jeg lægger her titekanten på ret siden, og den anden stof ret mod ret. Og igen skal jeg så placere, så båndet kommer ind under rillen. Og nu vælger jeg så lige at rykke nålen et par nyk til venstre. Så jeg får dækket den første søm, vi syede, for at producere titekanten. Og nu ligger nålen så altså fuldstændig lige op ad snoren. Så har vi fået stofferne syet sammen, og når vi så åbner op her, så har vi en super fin og lige titekant. Og det kunne være pænt at afslutte med en pyntestikning, hvor vi igen trykfoden styrer til at kan ligge helt perfekt op ad snoren. Nu skal jeg igen rykke nålen til højre, afhængig af hvor bred jeg vil have min stikning. Men man kan næsten sy med lukkede øjne her, fordi snoren automatisk bliver ført ind igennem rillen. Sådan her. En fin lige stikning op ad titekanten. Det var mini titekantsfoden.
Så har vi den almindelige tittekantsfod, som altså matcher mange af dem, man kan købe færdigproducerede tittekanter. Og sådan en færdigproduceret tittekant, den er syet med en kædesøm. Så den har en stikningsside, og så har den kædesømsiden, som fylder lidt mere. Og der skal man lige nå at tænke, hvad for en side, der skal vende opad. For når jeg vil have stikningen til at ligge på samme side som den første, vi syet i, jamen så er det vigtigt, at jeg får min tykke kædesøm ned her mod stoffet. Og så lægger vi vores andet stof henover. Og her er rillen altså noget tykkere, så der er plads til en tykkere snor. Placerer nålen, men sådan at vi kommer længere ind end den stikning, der er lavet fra producenten af tittekantens side. Men det kører altså lejende let, når man har placeret det. Så ligger den helt præcis. Så fik vi syet den lidt tykkere tittekant på, og den ligger fuldstændig ens hele vejen. Selvom vi strækker hårdt ud, så kan vi ikke se sømmen fra, jeg kan lige ane, når jeg strækker ud her, men det er jo netop det, der skulle vende nedad. Altså, der er ikke noget grimmere ved en tittekant, hvis ikke den har den samme bredde hele vejen. Så kan man lige så godt lade være med at sy den i. Så trykfødderne giver altså en rigtig god hjælp til at styre det. Så laver vi lige vores kantstikning, og vi rykker nålen ud igen. Sådan der. Super fint. Og det var den almindelige tittekants trykfod. Så har vi mega tittekantsfoden. Den er meget anderledes end de andre. Her har vi ikke nogen kæld under trykfoden, altså ikke nogen riller. Fordi den kan altså gå op og tage meget tykke materialer ved siden af sig. Og den kan endevendes afhængig af, om man skal have det tykke på højre eller venstre side. Jeg sætter trykfoden på her. Jeg skal have det tykke på venstre side, så jeg sætter trykfoden på sådan her. Og så rager resten altså bagud her. For eksempel, når det er sådan noget meget tykt, så kan det være svært at styre to lag stof og en tittekant. Så kan man simpelthen vælge at sy den på af to gange. Og jeg lægger båndet ind her. Og så er det altså denne her kant, som båndet skal køre op af. Og igen er det vigtigt at flytte sin nåleposition. Men husk ikke helt tæt på i første hug. Det kommer først, når vi syr anden stofstykke på. Men det er også en trykfod, som kan bruges til andet end tittekanter, hvis man skal sy langs med nogle perler for eksempel, eller anden, der fylder i højden. Så er den fin, fordi man kan komme tæt på tingene. Så har vi den syet på her, den første kant, men den er jo alt for langt fra snoren her. Men det henter vi så, når vi ligger ret mod ret her. Så skal vi sy turen en gang til. Der er det vigtigt, at vi syer fra den side, hvor vi kan se stikningen. Så vi er sikre på, at vi kommer til venstre for den. Så nu flytter jeg nålen over. Og jeg kan simpelthen komme helt ud og køre parallelt med kanten af trykfoden. Jeg har lige sådan et lidt skæv vrid, altså jeg lægger lidt stoffet og snoren ind foran trykfoden, så jeg ligesom får presset kanten af båndet op af trykfoden.
Og så har vi så her, vi kan tydeligt se, at jeg har flyttet nålen og kommet længere ind med næste stikning. Og når vi så folder ud, jamen så ligger den fint her med den tykke kant. Det kunne typisk være rundt på en pude, for eksempel, når vi er oppe i de her grove typer. Så her var lidt om de forskellige tittekants trykfødder. Vi havde fat i mini tittekantsfoden, den almindelige tittekantsfod og mega tittekantsfoden. Og de passer til langt de fleste Husqvarna-maskiner. Vi har alle talgrupperne på, så de kan simpelthen bruges på langt de fleste Husqvarna-maskiner. Rigtig god fornøjelse med at prøve at sy tittekanter på. Og husk, du inde på vores YouTube-kanal kan se endnu flere videoer om trykfødder til Husqvarna Viking.